Jeg har fået sådan en super lækker Collings indleveret her på værkstedet, som skal have bygget en pick-up i. Så det skal vi i gang med. Nu skal jeg bare se. Pick-up'en er fra KK Pure, som er sådan et passivt system, som egentlig er meget simpelt. Det er faktisk sådan 3 sensorer her. Vi kan se det på kameraet her. Men det er sådan 3 små sensorer, som skal limes op under, altså på bridgeplaten, op under sadlen på gitaren. Og simpelthen direkte ud i et stik. Længere er den ikke. Ganske enkelt og simpelt, og skulle efter sigende lyde ret fantastisk, så det tjekker vi ud. Strengen er løsnet nu. Et lille fif, hvis det er, at man skal have ind og rode i kassen, eller selv vil i gang med at sætte pick-up og sådan noget på. Der er ingen grund til at tage strengen af hovedet herop, fordi det er meget nemmere simpelthen lige at løfte string pins eller baronerne op. Gør man lige sådan. Og den dræler selvfølgelig lidt, den her. Sådan. De 3 her. Og så lige sådan her. Så kan man have dem liggende her. De generer ikke nogen. Og strengene kan sagtens bruges igen, frem for at skal til at nørde rundt med alle de her bukninger og viklinger, der er kommet på strengene. Og det samme selvfølgelig i den anden side. Sådan. Nu gælder det om, jeg ved ikke om I kan se det på kameraet her, vi prøver lige at komme lidt tættere på. Kunsten er nu at få de her 3 pick-upper eller sensorer, man vil, til at sidde nøjagtigt på undersiden, her hvor sadlen sidder på gitaren. Til det der har jeg simpelthen lavet sådan en lille jig, som man bruger til det. Det er simpelthen sådan en lille dæmmer her, som passer med hulafstand her. Så kan man simpelthen placere den ene eller en af sensorerne ad gangen her med lidt, det er sådan noget silikonagtigt klister med nærmest. Så tager den op igen, og så sætter man den simpelthen i nedefra. Så kan man placere de her sensorer fuldstændig som man skal. Ganske enkelt og simpelt, og faktisk ret genialt, hvis jeg skal sige det. Lim jeg bruger, det er sådan noget super glue, der størkner i løbet af forholdsvis kort tid. Så der skal lige holdes et lille tryk på selve sensoren derinde i omkring 30 sekunder eller sådan noget. Så har den faktisk ved. Derefter så lader jeg den lige tørre i et kvarter. Så kan jeg så tage min lille pap skabelon ud herindfra igen og gå videre til den næste.
Alle 3 sensorer de er nu sat på plads, og vi skal have jackstikket op i, eller ud gennem hullet, som jeg har lavet her tidligere. Og for lige at tjekke, hvor meget helblokken den er, så vi får møtrikkerne og de forskellige spændskiver sat rigtigt, så kan man lige tage sådan en lille stykke, sådan en lille fætter her med en bøjning på, og holde op her. Så kan man lige se, hvordan det skal se ud, det her. Den skal lidt tilbage her, kan jeg se her. Så kan man lige justere de forskellige møtrikker, så tingene passer sammen, uden at skal have den ind og ud af hullet alt for mange gange. Jeg tror, det er tæt på at være der. Så. Det ser simpelthen ud til at være næsten perfekt det her. Så. Den skal lige spændes, så er guitaren faktisk klar til at få streng på. Vi skal prøve at se, om der er lyd igennem. Nu bliver det spændende at se, om pick-up'en virker. Det skulle den selvfølgelig gerne gøre. Jeg har sådan en lille forstærker, jeg bruger ude i mit værksted her til at tjekke, om der er hul igennem på tingene og sådan noget. Den siger ikke specielt godt, så I skal ikke tage af lyden. Det er simpelthen bare for at tjekke, at der er hul igennem, og jeg tror, interessenten, der er masser af hul igennem. Det kan ikke være anderledes. Mission completed.